Ja, og til alle dem, der valgfarter ud af centret i øjeblikket, der kan jeg da sige, at herovre der har vi altså gang i Street Tour 2011, powered by Disney XD. Så I er velkommen til at komme over og tage et kig. Der er fantastisk streetfodbold. Så det er bare om at komme over og kigge. Fart inden, dreng! Øj! Skal han ikke ud? Ja, og alle de mennesker, der kommer ud på centret, kom derover og kig. Vi har gang i Street Tour 2011, powered by Disney XD. Vi har kamerahold på det hele. Det er et fantastisk show derovre. Kom endelig over og kig. Nej! Det er lige så lidt her, men vi er altså på stadig lidt. Der hvor det er 1 minut, så småt det løbe ud. For at stadig gå efter 1 minut, så skal jeg altså ned i 2-2. 1 minut go. Få nu gang i bolden! Hurtigere! Ja! Tak!